Sabbatår, inden jeg begyndte på SDU. Det sabbatår blev brugt på druk, primært efter arbejde selvfølgelig. Jeg var på Gran Canaria med en af mine venner, og det endte med, at vi mødte nogen fra Rallers. Simpelthen nogen fra Rallers. Vi stjal en bil. vi kørte på stripklub. Og efter vi havde kørt på stripklub, der betalte alle dem fra Rallers, de betalte vores tur i byen. Vi fik stripper, vi fik hele lortet. Og det endte med, at jeg fandt min ven på gulvet inde på stripklubben. Og bare så sagde, vi skal hjem, og vi skal hjem nu. Så vi gik hjem i 2 timer. Og efter 2 timer, så fandt vi vores hotelværelse. Helt tilfældigt ude i ørkenen. Det var så sindssygt. Bilen, vi ved ikke, hvor bilen er. Der var lige pludselig en, der sad foran i rette, vi aldrig har mødt før. Jeg tror ikke engang, vi stjal. Jeg tror, at vi mødte en eller anden fuldstændig random person, der sagde, jeg kan godt køre på stripklub. Han kører på stripklub. og vi prøvede at google det bagefter, ikke? Det findes ikke på Google Maps. Det var bare en eller anden beskidt af et pakkehus. og det blev betalt af Randers. jeg tror virkelig, jeg skal i gang med et eller andet nu. Altså, det går galt. Det går galt, hvis jeg bliver ved, ikke? Det var sgu noget at leve efter.